Hej Kenneth, tak for din mail. Du skriver, at I har en fransk bulldog på 5 måneder, som er glad og frisk og får det mad, som dyrlægen har anbefalet. Men den er begyndt at tabe noget pels omkring øjnene og omkring munden. Det virker ikke til, at det klør eller generer, og nu spørger du så, om det kan være hårsægtmiddel. Og så skriver du også, at I har stamtavle på hunden, og I derfor ikke regnet med, at der skulle være nogen problemer. Og du spørger selvfølgelig, om det kan være hårsækmyder eller hvad det så kan være. Og jeg har en kommentar til det der med stamtavlen om et øjeblik. Men med den placering, altså omkring øjnene, omkring munden, altså når pelsen falder af på den placering, så er det meget oplagt at tænke på hårsækmyder. Og det er en forholdsvis almindelig ting, både for hunde i den alder, og hunde af den race. Selvfølgelig kan andre hunde også være plaget af hortsegmidder, men fransk bulldog er en af dem, hvor vi ser det forholdsvis ofte. Og det er tit noget, vi ser på også yngre hunde, hvor deres immunforsvar endnu ikke helt er med på, hvad de skal gøre ved det. Nogle gange så kan det blive meget udtalt, og så er det i hele hovedet eller kan i princippet være overalt på kroppen. Men som sagt, omkring øjnene, omkring munden, nogle gange omkring ørerne og på benene, det er oplagte steder at lede efter hårsegnider. Spørgsmålet bliver naturligvis også, hvad gør man så ved det? Og hvis ikke det generer voldsomt, og det ikke er et stort område, så gør man ikke nødvendigvis så forfærdeligt meget, men man kan give et parasitmiddel, og der findes mange forskellige slags, så det skal du selvfølgelig snakke med din dyrlæge om det er at den lidt stærkere karakter og mange af dem er på recept, så man skal selvfølgelig vælge det rigtige den rigtige dosis og sådan noget, men det, det ved din dyrlæge mere om og kan også vurdere om det overhovedet er nødvendigt at give medicin i sådan et tilfælde. Og så er der det med øh, stamtavlen. og det er selvfølgelig øh, det er en meget almindelig ting at tro, at hvis man har en stamtavle, så har man ligesom fået et, en, en bedre hund, fordi at der ligesom er styr på tingene på en eller anden måde. Og det er rigtigt nok, at øh, man skal igennem nogle flere undersøgelsesprocedurer, man skal godkendes af kendeklubben, og nogle hunde skal også have lavet bestemte undersøgelser, røntgenbilleder, og øh, ikke lige for fransk Bulldog, men nogle af racerne skal have lavet det, der hedder en øjenlysning, hvor man kigger efter problemer i øjnene og sådan noget, for at man kan få en stamtavle stamtavle. Så selvfølgelig så er der øh, en større kontrol med nogle af de aflige sygdomme. Men det betyder ikke, at hvis man har en øh, at man har en garanti for, at en hund ikke nødvendigvis bliver allergisk eller får ondt i ryggen. Og det er to ting, som vi ved, at fransk bulldog døjer med, og som der ikke bliver taget højde for, når vi snakker om stavntavle. Og der ser vi faktisk ofte, at nogle hunde faktisk har det bedre, hvis man blander andre hunderaser i. Det er stadigvæk ikke en garanti for at det ikke bliver syge, og det er ikke sådan at jeg siger, at hunde der er blandet nødvendigvis altid er bedre, men på den anden side set så siger jeg også at det at have en stamtavle ikke nødvendigvis er en garanti for at man har fået en hund, som ikke har nogle af de aflige problemer, nogle af de her raser, de døjer med. Og selvfølgelig skal man være opmærksom på, hvordan forældrene har det, og på det sted, man køber hunden, og måske også have en aftale med dem, man køber hunden af, hvad der skal ske, hvis man inden for kort tid finder nogle af de her aflige sygdomme, hvor at selvfølgelig er, er en af dem. Men det er ikke nødvendigvis så vældig alvorligt, og nogle hunde de vokser sig altså fra det efterhånden, som deres immunforsvar bliver moden til det. Men det er en god idé at have god kontakt med opdrætteren her. Hvis du, Kenneth eller andre, der ser med, kunne bruge svaret, så vil jeg sætte pris på en tommelfinger op. Der er selvfølgelig også andre videoer at se her på kanalen. Og husk også at trykke subscribe, hvis du vil påmindes, når der kommer flere videoer som den her.